Jeg hedder Marianne Juhl, og jeg er professor ved neurokirurgisk afdeling på Rigshospitalet. Det jeg beskæftiger mig allermest af behandling af den sygdom, der hedder hydrocephalus. Den danske betegnelse for hydrocephalus er vand i hovedet. Det er sådan set en direkte oversættelse af det græske ord hydrocephalus. Og hvad er så det for noget? Ja, vi skal se på en person forfra, og så skal vi forestille os, at vi går ind og kigger på hjernen forfra i niveau med ørerne. Altså at vi simpelthen går ind fra personens forside og kigger på hjernen i et snit omkring ørerne. Så ser det sådan her ud, og det vi kan se, det er, at der inde i midten er en struktur her, der er farvet med blåt nu. Det er nogle væskefyldte hulrum, som vi alle sammen har inde i hjernen. De hulrum hedder hjerneventriklerne eller ventrikelsystemet. Og det de skal, det er, at der i hulrummene produceres en væske, som skyller hjernen og renser den, men også virker som en væskebuffer eller væskefjeder, sådan at hjernen er ophængt i en væske og bedre kan klare stød og bevægelser. Hvis det er sådan, at der bliver problemer med væskeafløbet fra hjernen eller opsugning af hjernens væske, så opstår der den tilstand, der hedder hydrocephalus. Vi laver omkring 500 ml af den her væske i døgnet. Så man kan nemt forstå, at hvis der kommer små afvigelser i den måde, hvor væsken kommer væk på, så kan der nemt opstå et problem, og så bliver væsken hobet op inde i ventrikelsystemet, sådan at ventrikelsystemet bliver større, og det for store ventrikelsystem, det er den sygdom, vi kalder hydrocephalus, eller vand i hovedet. Blokeringen for sådan en væskeafløb kan sidde mange steder. Og for at forstå, hvordan en sådan blokering for hjernevæskens udløb kan opstå, så er det næsten nemmest at se på hjernen set fra siden. Hvis vi kigger på hjernen set fra siden, og faktisk går ind i midtlinjen, det vil sige lige over næsen, tværs igennem hovedet, så ser vi ventrikelsystemet her igen tegnet ind med blåt. I den normale situation, så sker der en produktion af væske inde i hjerneventriklerne. Og den væske, den skal så ud, og den skal faktisk ud igennem en smal kanal heromme ved baghovedet. Og så cirkulerer den ud på hjernens overflade og bliver opsuget herude. Hvis det er sådan, at der sidder en blokering et sted, så kan væsken jo ikke komme ud. Der er faktisk 2 slags blokeringer. Den ene er en blokering, som er synlig på en scanning, som er her illustreret ved den røde plet her. Hvis der sidder noget her, så kan væsken ikke komme ud, så er den spærret inde i hjernen. Så opstår der ophobning af væske inde i hulrumsystemet, altså hydrocephalus. Men blokering kan også opstå på nogle andre måder. Der er nemlig også blokeringer, som man ikke direkte kan se på en scanning. Det kan for eksempel være, hvis hjernevæsken ikke kan komme forbi vævslaget imellem ventrikelsystemet og hjernevævet. Altså der ligger en blokering på kanten imellem ventrikelsystemet og hjernevævet. Det kan også være, at der kan være problemer med opsugning af væsken til en stor blodåre, som ligger i midten. Vi har alle sammen en meget stor blodåre, som hedder sinus sagittalis. Den starter ved næseroden, og så løber den faktisk hele vejen om i baghovedet. Og langs med den store blodåre, der sidder der nogle små biologiske ventilmekanismer, som kan lede vandet fra hjernen og over i blodåren. Vi ved faktisk ikke i de situationer, hvor der er blokering, som ikke ses på scanning, om det er problem med opsugning tværs over vævsgrænsen imellem ventrikelsystemet, eller om det er problem med opsugning til den store blodåre, som hedder sinus sagittalis, eller om det er et helt tredje sted. Der er meget, der tyder på, at der kan være flere mekanismer af den her karakter, som vi faktisk nu om dage kender meget lidt til. Det vil sige, at blokering, som man ikke kan se på en scanning, er meget mere kompleks, og derfor også kan være sværere at behandle end blokering, som man kan se direkte på en scanning. Hvem er det, der får hydrocephalus?
Ja, det kan vi faktisk alle sammen få. Men vi plejer at dele det op i nogle aldersgrupper. Den ene gruppe er spædbørn. Spædbørn kan få hydrocephalus, hvis man får en blødning i hjernen ved selve fødslen, hvis der opstår en infektion omkring fødselstidspunktet eller lidt senere, eller hvis der er en medfødt misdannelse i ventrikelsystemet eller de veje, der fører fra ventrikelsystemet, sådan at vandet ikke kan komme væk. Større børn kan få hydrocephalus, hvis de har en af de her årsager, hvor de har været i stand til at opsuge væsken i den tidligere alder, og så der opstår yderligere et problem, som fjerner deres muligheder for at opsuge væsken. I sådan et tilfælde kan en tidligere erhvervet eller medfødt misdannelse faktisk godt ytre sig senere. Man kan også være i den situation, at et større barn udvikler en svulst, der sidder omkring ventrikelsystemet og blokerer væsken. Faktisk er det sådan, at de fleste børnesvulster netop opstår i nogle af hjernehulrummene og netop kan give hydrocephalus som symptom. Hos voksne er det typisk følger efter et hovedtraume, altså et ulykkestilfælde eller en hjerneblødning. Men det kan altså også være en sen ytring af nogle af de årsager, som i virkeligheden opstod i den tidlige barnealder, hvor man har været i den situation, at hjernen selv har kunne opsuge væsken til en vis grad, men at den opsugningsevne så på en eller anden måde bliver kompromitteret senere, og så opstår der symptomer på hydrocephalus senere i livet, selvom den oprindelige årsag i virkeligheden var tidligere erhvervet, eller måske endda medfødt. Den sidste alderskategori, der kan få hydrocephalus, det er de ældre. Det er en helt anden gruppe af symptomer, som vi skal se lige om lidt. Denne gruppe af hydrocephalus-sygdomme kalder man normaltrykshydrocephalus, fordi trykket inde i hjernen typisk er meget lavere hos den patientgruppe, end det er hos de andre patientgrupper. Og lige præcis i den her patientgruppe er årsagen meget tit ukendt til, hvorfor man har fået sin hydrocephalus. Hvad er symptomerne på hydrocephalus? Igen er det relevant at skille i forskellige alderskategorier, fordi de symptomer, man får, er relateret til, hvilken alder man har. Det har til dels noget at gøre med hjernens modningsgrad, og til dels noget at gøre med hjernens aldring. Og derfor grupperer vi det ind i spædbørn, større børn og voksne, hvor hjernen er moden, men ikke aldret endnu, og så ældre. Hos spædbørn er det karakteristisk, at hovedomfanget stiger, det vil sige, at hovedet vokser. Det skyldes, at spædbørn har et eftergiveligt kranium. Det vil sige, at kraniet er ikke vokset sammen endnu. Det er faktisk bruskagtigt og blødt og eftergiveligt. Og hvis der kommer et stigende tryk indefra, så kan hovedet udvide sig. Det man også kan kende det på hos spædbørn, det er, at den bløde plet oven på hovedet, det vi kalder fontanellen, at den bliver spændt og bulende. Og de symptomer, der kommer hos barnet, er, at øjenakserne kan dreje nedad, så det ser ud som om barnet kigger nedad hele tiden. Det er det, man kalder solnedgangsblik. Og der kan være dårlig trivsel og utrøstelig skrigen som udtryk for, at barnet ikke har det godt på grund af det forhøjede tryk. Hos større børn og voksne kommer der symptomer på forhøjet tryk også, men inde i et lukket hoved. Lige så snart man er over cirka 2 år, så sker der det, at kranieknoglerne vokser sammen, og kraniet bliver en fast og ueftergivelig enhed. Og det vil sige, så er man ikke længere i stand til at udvide sit hoved for at kompensere for trykket. Og det vil sige, så stiger trykket inde i hjernen. Så opstår der symptomer på det, vi kalder højtrykshydrocephalus, eller forhøjet intrakranielt tryk. Og symptomerne på forhøjet intrakranielt tryk er vedvarende svær hovedpine, kvalme og opkastninger, sløvhed. Hvis det er et moderat tryk, der opstår over længere tid, så kan der ske det, at de færdigheder, man har erhvervet i sin udvikling, de gradvist går tilbage, eller den udvikling, man har, den stagnerer. Hos ældre er det en helt anden type af symptomer. Her er det oftest tilstanden normaltrykshydrocephalus, vi taler om. Det vil sige et meget lavere tryk end i de andre patientgrupper. Hvis man har symptomer på et let eller moderat forøget tryk over lang tid, så får man tilstanden normaltrykshydrocephalus. Og den ytrer sig typisk med gangforstyrrelser,
nedsat kontrol med urinblæren, sådan så man ikke kan holde på vandet, og mental langsomhed med dårlig hukommelse og nogle demenslignende symptomer. Og det vil sige, at der i denne her alderskategori er en meget væsentlig differential diagnose over for en række andre sygdomme, som kan give lignende symptomer.